Hans blik sidder på kvinden, som om hun var en lampe, en kage af plastik eller en hvilken som helst anden umælende blomst. Og han er sød og pænt naiv, og lige så opstemt, skinnende og metallisk som hans hår, holder hans tale sig lige på grænsen til det virkeligt klamme og vulgære. Og det er sådan, han forsøger at udstille den verden, som han ønsker at gøre lige så erotisk og fin, som en af hans yndige veninder, der nem og tilgængelig, villig, våd og perfekt, balancerer helt rigtigt, mellem enten at være for ivrig, for hengiven, eller for billig og ligeglad. Og sådan gør han manden. For at forføre seeren, flytter han dennes blik derhen, hvor cyklen eller bjerget røber sin hemmelighed. Ja, sådan ser han manden, der taler som en rytter på en cykel, på en kvinde, på en hest, i sengen foran kameraet, nøjagtigt som jeg vil se, som jeg vil bevæge mig, hvis det var mig, der var en mand.